Seriøst? Ned med røven. Helt ned. Station. Godt. Du er fucking sej, du er. Mega sej. Kom så, Tia, Og så dyr. lige under den der. Monster! Ja, bare under den. Du er mega. Jeg kan jo ikke stresse dem mere. Det blev lyseblå, der kom per mand kom i gennemsnit igennem på 21,67 sekunder.